Nu kommer afgørelsen. Hvem skal skrive et nyt kapitel i Danmarks historie? Det er meget vigtigt. Vi har resultaterne på sekundet og de politiske reaktioner lige efter. Tilbage i 70'erne. Samfundet så hele tiden. Følg dramaet helt inde hos vinderne og hos taberne. Og få den bedste dækning af en valgaften nogensinde. Danmarks valg. Afgørelsen. Direkte torsdag på DR1.